Og de har sagt, at jeg vil ikke have den radio gående for fuld drøn. Ja, ja, jeg går nu. Ja, det vil have undret mig mere, hvis du blev hjemme for en gang skyld. Der er sgu ikke anden ballade med den knægt. Gør han jo ikke noget. Jo, han gør. Jeg vil snart ikke have ham mere. Da jeg var ung, rendte man ikke ud og skavede sig hver aften. Dengang var der jo heller ikke så mange fristelser for de unge. Fristelser? Nej, ved du, hvad de mangler? Respekt og ansvarsbevidsthed. En dreng på 17. Ja, netop. De er sgu voksne nok til at drikke bajer og rende med tøse. Og han har opført sig ordentligt. Ellers ryger han ud. Nå. Hvad så med de penge, vi får for hans kost og logi? Vi kan vel få en anden. Så kan du sende ham tilbage til din søster i Jylland, hvor han hører til. Nå. Det er godt, formand. Væk af vejen. Afgang. Der kommer han. Dags, Egon. Dags. Det er Ruth, hende jeg fortalte om. Det er først lørdag, hun er her. Dags, Ruth. Goddag. Ruth, han er god nok.